Så er vi vågen. I går, Freja. Ja. Freja sover til middag lige nu. Jeg har lige fået redigeret vloggen til, der skal op i dag, så den kan nå at komme op. Klokken er vel cirka 12. Planen for i dag, der er ikke sådan rigtig nogen planer for i dag. Men nu vil vi se, hvor det føres ind. Men ja. Jeg vil også lige få, når den er kæmpet ud og kommet op, så vil jeg lige få redigeret, simpelthen jeg kan nå at få redigeret det sidste af den vlog, jeg lige lavede til GG Festival, som spørger Kasper der. Så ligesom den kan nå at komme op, så den kommer op nu her, når de også lige er blevet færdige med det. Så har jeg en video mere, der vi lavede kage over ved Crater og Oscar, som også skal klippes, men den er lidt mere, der er lidt mere materiale den, så tror jeg, jeg får klippet den der GG video først. Hvis jeg ikke når det nu her, så må det være i aften, jeg får det klippet færdigt. Ja, super. Nu må postmand Per snart gerne komme med den skipark, mand. Vi har nattøj og gummistøvler på i dag, og har... Vi har fået det hele til at ligne pis her. Så skal I se noget, der er rimelig fucking nøjeren. Jeg har aldrig i mit fucking liv set en banan, der er så stor her. Kan I se det? Jeg ved ikke, hvor meget I kan se jer bare. Jeg vil egentlig bare lige sige, at jeg går i seng nu. Tak fordi I så med på den her mega amputerede vlog for i dag. Jeg skal lige ind i rytmen af det hele igen, og jeg har været virkelig træt i dag, så mig og Freja, vi har bare virkelig slappet af. Vi har sådan siddet og set tegnefilmer. Egentlig for det er så godt ved at hælde, så vi egentlig bare været indenfor. Men ja. Vi må se, om vi kan komme ud og lave noget i morgen. Så der kan ske lidt på bloggen op i hvert fald. Også bare, så vi ikke skal sidde og kugelure indenfor. Men tak fordi I valgte at se med. Og så ses vi i morgen. Status med Serenzi-sovsen, den er her til, og jeg åbnede den i dag, tror jeg faktisk. Nej, i går gjorde jeg. Det var i går, går aftes. Jeg skal passe på, at jeg ikke får dårlig mave. Fuck det. Vi ses i morgen. Tak fordi I så med. Hey.